Beste Filmfestival im Album. Welcome to the World Cross Fancy Film Festival im Album. Herzlich willkommen zu der großen spektakulären Filmfestival des Welts im Marienboden. Was ist auch noch? Vi har glædet os helt vildt til at vores opdelte venner fra hele landet skulle komme til Sydhavnsøen og vise sig frem til vores afdragsstævne. Vi er stolte af at kunne præsentere et bredt udvalg af de bedste filmforestillinger i landet, udført af 470 ikoner inden for jeres felt. Thank you.
smukke arme, lidt pølige forskelle. Der er jo dansk gymnastik, der tager en venstre til en tur på den røde løber. Hollywood go home, it's after it, og det er mere diskoner, vi er. Næsten 500 lykkelige, smukke, glade voksne er i samlet i dag for at give dem gas. Vise hinanden og eventuelt et nysgerrigt publikum på, hvad noget af det bedste dansk gymnastik kan præstere og vise, det er. Det er alle sportsrejse rettet mod, og det er det, vi i gymnastikken nu viser det, vi er bedst til. Farverige, spektakulære og fantastiske gymnastikopvisninger. Der er ingen standards, der er ingen special effects, der er resultatet af en computer-animationer. Det, I kommer til at se, det er velgivet. Så formand for det lige gymnastik, så er jeg bare mega glad for, at I er så mange voksne, der stadigvæk laver gymnastik. Og stadigvæk tager rundt på visene for hinanden og holder gang i det her. Når den nye sæson starter, så vil det være mega stort ønske for mig, at I alle sammen tog to ekstra med. Fordi det trænger vi faktisk til. Der er nogen, der tror, I vil være udløbende rasen. Det vil være med glæde, så må jeg sige, det er vi ikke. Det er lige gymnastik, der også lave godt voksen gymnastik. Vores bedste gymnastikpublikum, de vil også på plads tænke, at I skal bakke hinanden op, I skal være supporter, og I skal sørge for, at det på gulvet det bliver helt fantastisk. Der er en stor flok frivillige, det ved jeg, der allerede har været i fuld sving, og nu står bare til et helt stort trot, både til fællesskab og publikum, så alle får den her fantastiske oplevelse. Uden deres indsats er der ingen stævne, så de fortæller i den egen Oscar. Husk at sige tak til dem undervejs. Og så vil jeg selvfølgelig gerne benytte styregruppen i Storstrøm til at benytte lejligheden til at sige tak til styregruppen i Storstrøm, fordi de har taget det her på jer og inviteret Afterlife til Mario. På vejen er det lige jo. Top klasse, fest, stemning, velkommen til Afterlife.